Jeg hedder Karen, jeg er bagelev i Horsens. Min far siger, at dengang jeg var 5, der bad jeg ham om at lave en form til mig, fordi jeg skulle være bager, når jeg blev stor. Så jeg har åbenbart altid gerne været bager. Altså, man kan jo ikke være en god bager, hvis ikke man har teknikken. Der ligger meget i det, og lige snart du tror, du har fået det ud af det hele, så finder du en ny ting. Altså, det kan jeg også lære, eller det burde jeg også lige læse på, eller et eller andet. Min favorit wienerbrød. Svært at sige. Så jeg kan godt lige bare rulle dig ind, få nogle pæne lag, så godt ud. Det i sig selv er jo bare en glæde. Brød er der rigtig meget teori bagved, og det tager også rigtig, rigtig meget tid. Men det er jo spændende. Altså, jeg kan godt bare tænke mig at arbejde i bagerfaget, fordi jeg er rigtig glad for det. Og så jeg kan godt tænke mig at komme ud og se verden, få nogle oplevelser. Altså, det er jo et godt sted at være. Jeg har også nogle fantastiske kollegaer her, der virkelig betyder meget og hjælper en rigtig meget.